Psykiatri er jo et område, der både på godt, men jo også på ondt, interesserer rigtig, rigtig mange mennesker. Hvis man læser dagspressen eller ser tv, så er der jo stort set ikke en dag, uden at en psykiater bliver interviewet eller en sygeplejerske omkring de udfordringer, som psykiatrien jo har. Det er jo kendt, at igennem mange år er der blevet skåret rigtig meget ned i antallet af psykiatriske senge, og det giver jo nogle udfordringer i behandling af psykisk syge. Man ved også, at sygdomme er dukket op, som vi ikke var så opmærksomme på tidligere. ADHD er jo et meget godt eksempel. Spiseforstyrrelser er et andet godt eksempel. Så jeg tror, at basisbog i psykiatri for rigtig mange mennesker vil være en interessant indføring i, hvordan vi som psykiater tænker, hvordan vi diagnostiserer folk, og også hvordan vi hjælper patienterne og deres pårørende til at få en bedre dagligdag. Basisbog i psykiatri har et rimeligt omfang. Den er på omkring 300 sider, og det er bevidst, fordi vi vil jo lave en bog, som er grundig, men også har et omfang, så læseren ikke giver op på forhånd. Hvis man er særlig interesseret i nogle af emnerne, som bogen beskriver, så findes der andre lærebøger i psykiatri, som man kan ty til, der kan give et mere omfattende billede. Bogen starter med en introduktion til faget psykiatri, lidt om hvordan psykiatri er opbygget, hvad laver hospitalerne, hvad laver privatpraktiserende psykiater, hvor kommer samarbejdspartnerne ind, f.eks. socialsektoren. Dernæst er der en meget grundig gennemgang af psykopatologi, altså af de symptomer, som psykiske sygdomme har, og en gennemgang af, hvordan man diagnostiserer. Så går vi over til en meget grundig gennemgang af alle de store psykiatriske sygdomme. Vi starter med skizofreni, som jo er en relativt sjælden sygdom, men en meget vigtig sygdom. Dernæst er der kapitler om depression, om maniodepressiv sygdom. Der er et stort nyt kapitel om angst, i det angstsygdom jo er noget, som rigtig, rigtig mange mennesker lider under, og som bevirker, at man bliver uarbejdsdygtig og i nogle tilfælde også må førtidspensioneres. Selvfølgelig er der kapitler om misbrug. Misbrugskapitlet tror jeg mange vil synes er rigtig interessant, fordi foruden alkoholmisbrug er der også noget om den nye viden inden for andre stoffer, amfetamin, kokain, designer drugs. Og det er jo desværre, må jeg jo sige, noget som fylder meget, ikke mindst blandt unge mennesker, og som også bevirker, at nogle mennesker bliver psykisk syge. Så har vi kapitler om ADHD, og der er kapitler om spiseforstyrrelser, og endelig er der sidst i bogen et kapitel om retspsykiatri. Retspsykiatri er jo et område, som også har stor mediebevågenhed. Ofte begår psykisk syge jo i hvert fald lidt hyppigere end baggrundsbefolkningen kriminalitet. Og hvad det er for nogle personer, som begår kriminalitet, hvad man gør ved dem, er også indeholdt i bogen. Endelig er det lidt traditionelle område omkring tvang i psykiatrien, også gennemgået. Man bruger jo tvang på både lukkede og også nogle gange på åbne afdelinger. Og det er både etiske grunde og af behandlingsmæssige grunde vigtigt, at læseren får kendskab til, hvorfor man anvender tvang, hvorfor man frihedsberøver og hvorfor man behandler folk med medicin mod deres vilje. Læserne af basisbog i psykiatri er mange forskellige grupper. Det kan være personer på sygeplejestudiet, det kan være ergo- og fysioterapeuter, det kan være psykologistuderende, som gerne vil vide lidt mere om psykiatriske sygdomme. Social- og sundhedsassistenter vil givetvis også finde bogen relevant. Og endelig tror jeg også, at mange lægestuderende på medicinstudiet vil finde, at den her relativt overkommelige bog er en god indgangsvinkel, hvis man vil vide noget mere om psykiske sygdomme. Basisbog i psykiatri er skrevet af førende psykiater på området. Det var vigtigt for os i redaktionen, at vi ville have de bedste til at skrive den her bog,
Og det har vi også fundet. Vi har fundet psykiater, som arbejder i psykiatrien både i Østdanmark og i Vestdanmark og på Fyn, og har forsøgt at få dem til at skrive på nogenlunde samme måde. Det vil sige, at man vil opleve som læser, at kapitlerne ligner hinanden i strukturen, sådan man ikke bliver forvirret over, at forfatterne skriver på forskellige måde. Samtidig har vi jo selvfølgelig haft respekt for den enkelte forfatters frihed til at formulere sig, som han eller hun synes. Men overordnet er der altså tale om, at det er førende psykiater, der formidler deres viden til læseren.